Hej alle sammen. I dag vil jeg vise nogle TNT-kanoner. Egentlig mange forskellige, for store for små. Sådan set, lad os starte her. Tænde den. Så kan vi se, så har jeg hævet den her lidt. Og det vil jeg bare sige, det er en god idé at gøre, hvis de skyder efter noget, der er langt væk eller noget, så hæv den lidt. Ja, så rykker vi herover til min fyrværkeri. Jeg skyder dem alle sammen af på samme tid. Sådan der. Man kan selvfølgelig bygge mange flere og sætte dem sammen og sådan noget med recorder. Der er bare én ting, du skal huske. Hvis der er to siden af hinanden og kun én blok imellem dem, husk at bruge recorder i stedet for. For ellers så sætter redstone sig sammen. Ja, så går vi hen til den nok mest simple TNT-kanon, du nogensinde kan lave i Minecraft. Fire on. Ja. Så rykker vi op til en lidt større model. Eller sådan set næsten samme model, bare skyde bare med 2 i gangen. Du kan se, at vi har noget at skyde efter den her gang. Så skyde den af. Og I kan se det lys. Det er der, hvor jeg ramt, og det mørke, hvor jeg ikke ramt. Og så ramte jeg så deroppe den her gang. Ja, går vi over her. Det er præcis samme model som derovre, men jeg har opgraderet lidt herude i enden. Så TNT den lander som 1 i stedet for som 2, og kun skyder lige ud i stedet for at skyde ud til siden. Så du kan se derovre, der ramte ikke lige på. Og I skal bare huske at bruge glødesten her, for ellers går redstone igennem og tænder TNT'en her. Og så springer det hele i luften. Ja. Yes, så går vi ind til den sidste og den største. Det er sådan set næsten den samme model, jeg har bare sat ekstremt mange op oven på hinanden. Ja. Lad os skyde den af. Du kan se, at den skyder meget længere end alle de andre. Se, den rammer helt herhen. Og der kan du se, før der ramte den kun her. Så det gør en stor forskel. Og bare sådan en lille tip. Brug 6 repeaters og sæt dem i level 4. Det er det bedste, du kan tage den ud til. Tager du den længere ud, så når den ikke er tændt, og tager du den længere tilbage, så står den og er tændt, indtil det anspringer. Så ja, der var lidt forskellige TNT-kanoner. Du kan sikkert finde en masse tutorials rundt på YouTube. Jeg lægger måske en ud senere af den store her. Vi ses.